Arbejdsløsheden er tårnhøj. Og mens de kører i jobcenteret vokser, sidder politikerne på deres hænder. I stedet for at løse problemerne, stresser de arbejdsløse, sætter ydelserne ned. Det er tidligt herfra. Det er sgu ikke vores skyld, at der ikke er nogen jobs. Her i uge 23 drager en flok arbejdsløse landet rundt for at sætte fokus på regeringens asociale arbejdsløshedspolitik. De startede søndag i Aalborg, og på lørdag den 8. juni kommer de til København. Vi i Solidaritet eller Frit Fald ønsker at give dem en varm velkomst og følges med dem det sidste stykke ind til byen. Vi mødes kl. 11 på toppen af Valby Bakke, og så går vi ned ad Roskildevej og Vesterbrogade til Vesterbro Torv, hvor vi holder en pause. Herefter går vi til Ørstedsparken, hvor der vil være hygge og grill og musik og taler om eftermiddagen. Der vil være talere fra række forskellige fagforeninger, bl.a. Bubbel og HK København og BMF og Proser, og fra nogle græsrødder, bl.a. Solidaritet eller Frit Fald og Nordjyllands arbejdsløsnetværk, som har taget initiativ til karavanen. Der vil også komme en masse fed musik. Der vil være optræden af Fri Galaxe, Arne Wivler, Wonderland, Cormorant, Rød Rebel, Indre Klang, hiphop og rock og forskellige god musik. Det bliver skide hyggeligt, og der bliver endda serveret god mad. Vejrudsigten siger, at det bliver 20 grader og tørvejr, så der er ikke nogen undskyldning for at blive hjemme. Det er på tide, at regeringen den begynder at føre en solidarisk politik, og det er på tide, at vi ser fra. Jeg håber, vi ses kl. 11 på toppen af Valby Bakke på lørdag. Det bliver fedt. Tjek os ud på Facebook, det hedder Solidaritet eller Frit Fald, eller tjek vores hjemmeside. SEFF.dk. Ses.